Nu har jeg lad det, der står på de her tavler, stå, fordi så kan vi prøve at se, om vi ikke kan finde ud af at bruge det til et eller andet. Læg mærke til, den øverste formel derop, det er simpelthen den måde, man finder det endte taler-polynomium, altså polynomium af højst grad. N for en vilkårlig funktion, man skal altså differentiere den så mange gange, og så skal man skrive det op, som der står der. Og det, man så interesserer sig for nedenunder, det er, hvad for en fejl man laver. Og hvis jeg lige gør sådan her, så siger jeg, okay, man kan skrive det på denne her måde, hvor det der selvfølgelig er det endte taler-polynomium. Og så kan man sige, okay, hvad er fejlen? Hvis man vælger at skrive fejlen som den der, på den der plads, så kalder man denne her formel for talers grænseformel. Det lyder som en, der er hos tandlægen, seriøst derude. Okay. Hvis man i stedet for på den plads skriver det her, så hedder den der formel der for Taylors formel med restled, altså Lagrange restled. Og så må man finde ud af, hvad det er for en af dem, man skal bruge, lidt afhængig af, hvad for en opgave man nogle gange skal kigge på. Og det er sådan set der, jeg er nu, fordi nu skal vi prøve en gang at bruge det her til noget. Og der er et meget godt eksempel. Så det, som man selvfølgelig skal forestille sig, det er den unge matematiker er strandet på et værtshus i den indre by, sent om natten, kun bevæbnet med en kuglepen og en krøllet serviet. Og så har han ikke penge til at betale for sine øler, men så siger bartenderen, jamen hvis du kan beregne sinus en halv for mig, så slipper du for at tage opvasken. Okay, så bevæbnet med kuglepen og serviet, skal vi nu prøve at beregne den der. Og læg mærke til, I aner som udgangspunkt ikke, hvad det er. Kan I se det? I aner ikke, hvad det er, sinus gør. Men vi har en mulighed. Fordi det, vi kunne prøve at gøre, det var at sige, jamen for pokker da, hvorfor bruger vi ikke bare for eksempel det fjerde taler-polynomium? Og så har vi et restled, som vi kan prøve at kigge på. Så lad os se en gang. Vi ved, at vi kan skrive sinus til en halv, som... Og nu vælger jeg det fjerde taler-polynomium, taget i en halv, plus, og så skal vi have fat i det fjerde restled, taget i en halv. Og hvis jeg skal tage sinus til en halv, så ligger en halv jo i nærheden af 0. Så udviklingspunktet, det vælger jeg til at være 0. Og det er jo bare, fordi jeg gerne vil bruge de formler, jeg lige har lavet derhenne. Jamen, så lad os prøve at kigge på det. Vi ved simpelthen, at det der, det er rigtigt. Så lad os prøve en gang at finde ud af, hvad er P4? Det er et radioprogram, mine damer og herrer. Nej, okay. Nå, P4 er en halv. Det er en halv. Hvad står der? Der står x, det er en halv. Og så står der minus 1 over 3 udråbstegn gange med en halv i tredje. Og det må kunne lade sig gøre at regne ud. For det der, det er en halv. Og så står der minus en sjettedel gange med det der, det er en ottende del. Og lad os lige se en gang. Det der, det er 48, så her står der en 48. del. Og en halv, det må være 24 48. del. Så 24 48. del minus 1 48. del, det må være 23 48. del. Okay, det var relativt simpelt. Så lad os prøve en gang at kigge på restledet.
Så og hvad skal jeg gøre? Jamen, jeg kan lige se en gang, hvis jeg nu prøver at skrive det op der. Det er så 1 divideret med, hvad var det jeg tog? Det må være 5 udropstegn, fordi vi har taget det fjerde talerpolynomium, så skal jeg gå 1 op der. Og jeg bruger restledsformlen. Jeg bruger den der formel. Fordi den der giver mig ikke nogen som helst tal. Den fortæller mig bare, at jeg får noget, der er småt. Denne her kan give mig tal. Så lad os prøve en gang at skrive den op. 1 divideret med 5 udropstegn. Og så skal jeg tage den femte afledede taget i et eller andet xi. Og så skal jeg gange det med 1/2 i femte. Okay? Og hvad ved jeg? Jamen altså, xi ligger imellem 0 og 1/2. Og det vil sige, at jeg kan skrive det sådan her. Det er det eneste, jeg ved om det der xi. Så lad os lige prøve at se en gang. Hvad er den femte afledede af vores, hvad hedder det, sinusfunktion? Jamen altså, den fjerde afledede, det var sinus selv. Så den femte afledede, det må være cosinus. Så jeg ved, at der her i restledet står cosinus til xi. Okay, så lad os lige prøve at kigge på de tal, vi dog kan regne ud. De her. Der står 1 divideret med 5 udropstegn gange med 1/2 i femte. Og 5 udropstegn, det er 120. Så det her, det er en 120. del. Og 2 i femte, det er 32. Så det er en 32. del. Okay. Lad os lige se en gang. 10 gange 32, det er 320. Og 2 gange 32, det er 64. 320 plus 64, det er 384. Og så et 0 på. Kæft, hvor han kører, mand. Så fik vi et tal. Og det vil sige, fejlen, vores fejl her, den er lige med cosinus til det xi, divideret med 38/40. Okay, kan vi bruge det til noget? Ja, fordi ved vi noget om cosinus? Ja, god fanden ved vi noget om cosinus. Vi ved, at ligegyldigt hvad xi er, så vil cosinus jo ligge imellem minus 1 og 1. Okay? Og det vil sige, at den fejl der, den der står her, bare det tal, der står her, jamen altså, der kan, hvis det er worst case, så er den enten minus 1 eller plus 1. Kan I se det? Det er worst case. Og det vil sige, nu har jeg så en vurdering. Det vil sige, at sinus til 1/2, den ved jeg, den må ligge i intervallet 23, 48. del, minus denne her, 1 divideret med 38/40, og så til 23, 48. del, plus 1 divideret med 38/40. Det har vi faktisk regnet ud. Kan I se det? Og læg mærke til, at vi har en fejl her på størrelsesorden en 4.000. del. Kan I se det? Det er altså ret godt gået. Og hvis vi nu lige bruger det store yver en gang, ikke også? Så
Nu skruer vi lige hjernen lidt på, ikke også? Så prøv lige at se denne her fejl, som vi kigger på. Jamen, cosinus til xi, når xi ligger mellem 0 og 1,5. Så prøv lige at kigge på enhedscirklen. Hvis xi ligger mellem 0 og 1,5, så lad os se en gang. Hvis vi starter på enhedscirklen, så står der 0 her, så står der pi halve her, pi fjerdedel, og det vil sige en halv, det er måske her et eller andet sted. Okay? Jamen, er cosinus så negativ? Nej, kan I se det? Så for xi liggende i det her interval fra 0 til en halv, vil cosinus til xi, den vil ligge i en interval, som meget groft kan skrives sådan her. Altså jeg siger, at den ligger i hvert fald her, og den ligger helt sikkert meget længere ude mod 1. Men kan I se det? Og det vil sige, i stedet for at sige, at worst case, det er, når den er minus 1 og 1, så kan jeg bare sige, at worst case, det er, når den er 1. Kan I se det? Fordi i det her interval, jamen altså, hvis cosinus er 0, så får jeg 43/48 del, og hvis cosinus er 1, så får jeg lagt den der til. Og det vil altså sige, at vi har endnu bedre, at sinus til en halv, det må ligge imellem 23/48 dele og 23/48 dele plus 1 divideret med 38/40. Og det er simpelthen lavet på bagsiden af en serviet klokken 2 om natten, det her, ikke også? Og lad os prøve en gang at se, hvor godt det spiller. Så hvis jeg nu lige tager sådan noget her. Se, det hedder en lommeregner. Jeg ved ikke, om I har set sådan en før. Det er sådan en ting, man brugte i meget gamle dage. Og lad os nu se en gang. Radianer. I første omgang skulle vi lige prøve at regne det her ut. Hvad er 23/48 del? 23 divideret med 48 med så mange decimalers nøjagtighed, som vi nu engang har lyst til. Så på den der plads, der står der 0,47917. Ej, der står i virkeligheden 666. Men nu har jeg taget 1, 2, 3, 4, 5, 6 decimaler. Okay. Og så tager jeg den derovre. Det giver 0,47942. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 3, 4, 5, 6. Okay, og så lad os prøve en gang at se, hvis vi nu spørger lommeregneren, hvad sinus til en halv er. Og læg mærke til, at lommeregneren kan jo heller ikke regne. Så den laver også bare en eller anden approximation, men den er ret god til at approximere. Så den siger, at sinus til en halv er 0,47942555. Det var sådan set det, jeg ville få her også, ikke? Med 4794. 4794 kommer vi op til her. Og 4791. Det er sgu meget godt gået, mine damer og herrer. Er det ikke? Så jeg er overbevist om, at den unge matematiker vil blive sluppet ud af værtshuset. Så okay, så det her, det er et eksempel på, hvordan man bruger
restledsformlen til at vurdere fejlene. Så lad os prøve en gang at finde ud af, hvad man kan bruge den anden formel til. Fordi den bruger man til, når man skal kigge på grænseværdier. Og det man typisk er interesseret i, det er, at man er interesseret i, hvad sker der med sådan to funktioner? Hvad går de mod, når x nærmer sig et eller andet, x0 eller 0 eller et eller andet? Nu kan vi bare skrive 0 her. Fordi det kunne godt være, at det ikke var lige til. Forstået på den måde, at hvis nu de begge to går mod 0, så kan vi jo ikke sige noget om, hvad brøken går imod, når både tæller og nævner går mod 0. Hvis den der går mod 4, og den der går mod 0, så går hele svineriet mod uendelig. Færdig arbejde. Hvis den der går mod 4, og den der går mod 0, så går det hele mod 0. Så det er nemt nok. Men hvis den går mod 0, og den går mod 0, så er der ikke en kat, der aner, hvad den her brøk gør, når x nærmer sig 0. Så det er sådan nogle situationer, vi skal prøve at ordne. Og som et eksempel, så prøv at se på denne her. Der kunne vi tage sinus x minus x divideret med x i tredje. Og så vil vi gerne interessere os for, hvad nærmer den der så. Vi kan skrive sådan her. Find, hvis den er der, grænseværdien. For x gående mod 0. Og allerførst, der skal man selvfølgelig lige overbevise sig selv om, at der er et problem. Hvad sker der, når x går mod 0? Ja, så går nævneren mod 0. Fint nok. Og hvis x går mod 0, ja, så går sinus mod 0. Og det gør x også. Og det vil sige 0 minus 0, det går også mod 0. Så det her udtryk her, det er det, man sådan populært nede på den lokale bænk kalder et 0 over 0 udtryk. Og det er sådan et, vi skal vurdere. Og der bruger man typisk Taylors grænseformel. Fordi det, jeg siger, det er, jamen hvis jeg nu skal bruge Taylors grænseformel, så kan jeg se, at hernede står noget af tredje grad. Og det indikerer, at hvis jeg skal bruge Taylors grænseformel, så skal jeg nok op og have fat i mindst det tredje Taylor-polynomium. Så det jeg gør, det er, at jeg siger, okay, det tredje Taylor-polynomium for sinus, det hedder x minus 1 over 3 udropstegn x i tredje. Og hvad står der så? Så står der plus epsilon af x minus 0. Jeg bruger udviklingspunktet 0. Udviklingspunkt x0 lige 0, for det er jo der, jeg har Taylor-polynomien. Og så står der epsilon af x minus x0 gange x i tredje. Og hernede står der så x i tredje. Og så står der den der, den glemte jeg at skrive, minus x. Så læg mærke til, det der står her, det er Taylors grænseformel for sinus. Og så minus x, og så delt med nævneren. Og så prøv at se, hvad der sker. Fordi x minus x, de forsvinder. Og tilbage står der så lige med 1 over 3 udropstegn med minus på. Det er en sjettedel. Så står der x i tredje plus epsilon af x gang x i tredje divideret med x i tredje. Og er der noget, jeg kan forkorte med her? Ja. Fordi jeg kan forkorte x i tredje væk. Der står der minus en sjettedel plus epsilon af x. Og indtil videre har jeg ikke gjort noget. Der har jeg bare skrevet Taylors grænseformel op og forkortet. Nu lader jeg så x gå mod 0. Og hvis jeg lader x gå mod 0, jamen så går epsilon-funktionen mod 0. Så det der, det nærmer sig minus en sjettedel.
Se, det er smart. Kan I se det? Og det er sådan, man bruger Taylors grænseformel. Og for nu at gøre en lang historie kort, så vil jeg prøve at nu at vise jer, hvordan man gør det her i praksis. Fordi man skal selvfølgelig lige vide, hvad det er, man gør. Men det er jo ikke sådan, at når man har fundet ud af, hvordan det her skal gøre, at man skal sidde og differentiere funktioner i hånden 27 gange. Og det kunne godt være, at vi lige skulle lade den her være herop. Så det, jeg gør nu, det er, at jeg prøver lige at bladre i det mabelark, som er lagt op til jer. Så lad os prøve at se en gang, hvis jeg kan få det til at spille. Det plejer at gå galt. Lad os se en gang. Kan I læse det, eller skal jeg gøre det lidt større? Jeg kan godt gøre det lidt større. Hvor fanden er det nu den? Nå. Lad os se en gang. Sådan. Godt. Se. Det første, det handler om, at nu vil man gerne kigge på ln-funktionen. Og der kan vi jo ikke vælge udviklingspunktet x0 lige 0, fordi der er den ikke defineret. Så der vælger vi et udviklingspunkt, der hedder x0 lige 1, og så vil vi gerne plotte den. Og de kommandoer, der står her, man skal lige være opmærksom på, at der er nogle indgangsbønner til Mabel, og jeg går ud fra, hvis I kigger på det, at I bare skal kigge hårdt på det. Husk, at man skal restarte sådan et Mabel-ark, og så står der with plots, og det er garanteret, fordi man nok gerne vil vise nogle plot længere nede. Underligt nok. Så det gør vi lige. Og det, der så sker der i første kommando, så siger man, at jeg definerer f som funktionen, der sender x over i lnx. Det gør man ved den der pil-kommando. Og så skriver man semikolon efter, så skriver den det derude. Så nu har vi defineret funktionen. Og så den der kommando der, den plotter den så omkring 1. Og den ser jo vældig fin ud. Det, som er det rigtig interessante for os, det er, at der er en kommando, der hedder mtaler. Og i virkeligheden, så kunne man også, i stedet for det, der står unapply der, så kunne man have brugt den der pil-kommando deroppe. Men den der unapply-kommando, den har nogle fordele, som jeres klasselærer vil drøfte med jer på et eller andet tidspunkt. Men prøv at se, hvad der sker. Når man bruger mtaler, så siger jeg, okay, jeg skal tage taler-polynomiet for f af x, og så står der x lige 1, det er udviklingspunktet, og så står der gudhjælp med 2. Og hvorfor skal man skrive 2, når man gerne vil have det første taler-polynomium? Jamen det skal man, og det er fordi, at Mabel bruger en sjov notation, som man kalder store O-notation, hvor store O er x minus x0 i n plus 1. Det er det, som vi kalder epsilon af x minus x0 gange x minus x0 i n'te. Sådan at, hvis man i Taylors formel gerne vil have et n, så skal man altså i denne her notation have en højere. Og det betyder bare, at det skal man vende sig til. Forstået på den måde, at der skal stå et total, når man vil have det første Taylor-polynomium. Det første Taylor-polynomium, det hedder åbenbart x minus 1. Og hvis man plotter det sammen med funktionen, så er det jo ikke overraskende bare tangenten igennem. Okay? Så laver vi det andet Taylor-polynomium. M-Taylor, f af x, udviklingspunktet 1, og så skal man skrive 3, når man vil have det andet Taylor-polynomium. Og så kommer det op sådan der. Og så prøver vi at tegne den i plot 2. Og ja, det bliver bedre, ikke også? Og så kører vi ellers løs
tredje Taylor-polynomium, og det bliver ikke overraskende bedre og bedre. Okay. Og så kommer eksemplerne her med cosinus. Og jeg ved ikke rigtigt, om jeg skal plage jer med det, men altså, I kan prøve at se. Det første, det er bare en konstant. Så kommer det andet Taylor-polynomium, 1 minus en halv x i anden, så ser det sådan her ud. Og så kommer det fjerde, som i øvrigt er identisk med det femte. Og læg mærke til, hvor fedt det ser ud. Sådan der. Og så kan man jo fortsætte herfra til juleaften, ikke også? Altså, det kommer I jo til at gøre i de der opgaver, I skal sidde og pusle med. Men læg mærke til, når I har de her kommandoer, det er altså meget, meget simpelt, fordi man går bare ind. Man går bare ind og ændrer her på ordenen. 4, 5, 6, 7 og så videre, ikke også? Og så er der det sidste her, altså der er en restledsvurdering, og den er præcis magen til den, jeg lavede. Det er bare for ln-funktionen i stedet for, en trigonometrisk funktion. Så det tror jeg ikke, vi behøver at nulle i. Men altså, det er en rigtig god idé at sætte sig med det her ark og prøve at forstå, hvad det er, der sker. Og prøv lige at bide mærke i de kommandoer, der er på banen. Altså stjæl med arme og ben, ikke også? Altså lav et ark, hvor I stjæler alle de der kommandoer, i stedet for at prøve at huske dem. Og I kommer til at huske en hel masse af dem, men altså i stedet for at opfinde dem. Og så er der det her grænseværdier, som vi lige har lavet her. Så, ikke også? Hvis jeg nu havde skulle lave alt det, jeg har lavet her, og havde det her ark åbent, havde taget 5 minutter. Kan I se det? Altså bare lige at tænde computeren og sat den til, og så skulle jeg have skrevet et par tal ind i min M-taler. Altså, så, men, ikke også, altså det her er jo den teori, der ligger bag. Så, og det er klassisk, altså det er rigtig klassisk. Det er sådan noget, der er smukt, ikke også, det ser pisse godt ud, den der formel, ikke. Altså, det er jo DTU's logo, mine damer og herrer, så, det skal vi være glade for. Ej, hvor jeg vrøvler. Folkens, nu skal I ud og lave øvelser. Og der er masser af tid. Det er dejligt. Og held og lykke med ugens tester og temaøvelser og sådan noget lignende. Og vi ses så på næste fredag. Held og lykke med det, folkens. Tak for i dag.